der jo. Kom nu. Tal nu med mig. Oliver, tal nu med mig. Hey. Hey, hvad så? Jeg har slet ikke hørt fra dig efter festen. Jeg har det bare ikke så godt. Jeg forstår bare ikke, hvorfor Viola vil gøre det her mod mig. Jeg hørte godt lidt om det. Hvad skete der? Jeg orker ikke at snakke om det lige nu. Okay, det forstår jeg godt. Vil du ikke med ud? Kom nu, vi venter bedre, ligesom de gamle dage. Du har brug for at komme ud. Okay, fint. Ja? Fedt. Så mødes vi bare samme sted som sidst. Okay, vi ses. Hvad så? Er du klar? Det ved jeg sgu ikke helt. Ej, kom nu. Det er bare vand. Resten tager vi bagefter. Okay. Fuck. 3, 2, 1. Fuck me. Fuck. Kom nu. Fucking hold. Kom. Nu skal jeg smage. Selvfølgelig. Fuck. Det var da ikke så slemt. Fuck. Nå. Det var da ikke så slemt. Ja. Du har overlevet dig. Skal vi så snakke? Jeg har bare været sådan nede på det sidste. Det er normalt. Sådan noget, det sker jo. Du skal bare give det noget tid. Kan du huske der til festen? Der er noget beerpong. Der er nogen, der smadrer et spejl. Jo, jeg tror ikke lige, jeg var der. Det er altså bare... Jeg synes, alle var der. Eller, Viola var der selvfølgelig ikke. Det kan være, at du forveksler det med noget andet. Der er sket så meget den aften. Tak for i dag. Tak for i dag. Hey, Viola. Hey, hvad så? Jeg har lige været sammen med Oliver i dag. Jeg synes, vi skal sige det. Jeg kan snart ikke holde det hemmeligt længere. Okay, så mødes vi hos ham i aften. Ja, okay. Så gør vi det.
Hvorfor åbner han ikke? Jeg ved det ikke. Du skal nok. Jeg har en ekstra nøgle.